Jeg hedder Kirsten Lund, og jeg er formidlingschef ved Kolding Bibliotekerne. Kolding Bibliotekerne er jo et folkebibliotek, ligesom alle andre almindelige biblioteker i Danmark. Og her hos os har vi en ledergruppe, og så har vi i øvrigt, når vi arbejder med kulturformidling, så organiserer vi os i forskellige projektgrupper. Søren Kierkegaard er en af Danmarks absolut mest kendte personligheder verden over, og derfor har vi selvfølgelig en særlig opgave, også som et bibliotek, at formidle Søren Kierkegaards forfatterskab også uden for Danmarks grænser. Søren Kierkegaard Festivalen det går ud på at formidle Kierkegaards forfatterskab på nye måder og på let tilgængelige måder, også for dem, der aldrig har læst Søren Kierkegaard før. I Søren Kierkegaard Festivalen har vi valgt at arbejde med flere forskellige elementer, flere forskellige medier arbejder vi med. Vi kalder det faktisk tværmedial mangfoldighedsformidling. Søren Kierkegaard Festivalen er relevante for alle, som har lyst til at orientere sig i, hvem Søren Kierkegaard var, og hvilke essentielle tanker han havde om livet, men også som har en interesse i at få et nyt perspektiv på helt topaktuelle temaer, som kan være et moderne parforhold for den sags skyld. Og så er det måske særlig relevant for dem, der har måske givet lidt op over for Søren Kierkegaard og gå ind og læse ham selv. Så er det her en mulighed for at blive introduceret til Søren Kierkegaard. Man kunne kalde det Kierkegaard for begyndere. Og det er simpelthen for at give flere forskellige mennesker adgang til Søren Kierkegaards forfatterskab, fordi at det er ikke sikkert, at den ene foretrækker det samme medie som den anden. En vil måske gerne læse sig til Søren Kierkegaards forfatterskab. Andre vil måske foretrække det mere billedrige, det visuelle, f.eks. via et videoformat. Så vi har lavet en Facebook-side, vi har lavet en app, som bygger på augmented reality-teknologien, som man kan tilgå via sin smartphone. Og vi har lavet en YouTube-kanal, hvor man kan vælge at se videooptagelserne alene. Vi laver også en trykbog, og så laver vi en e-bog, hvor vi faktisk prøver at samle alle de forskellige medier i et samlet medie. Noget andet, vi har gjort for at markere det som et tydeligt fysisk vartegn, det er, at vi har bygget en kæmpe stor sort hat, som Søren Kierkegaard gik med på sin tid, som bliver det et stort synligt vartegn i vores fysiske bibliotek. Og det er en stor sort hat, som man både kan orientere sig i, hvad der er forskellige foredrag og arrangementer om Søren Kierkegaard i vores biblioteker, men det er også en kæmpe stor hat, der er så stor, at man kan gå ind i den. Og inde i den er der ophængt 11 forskellige iPads, og dem kan man så gå hen og se på, og der vil være forskellige måder, man kan opleve Søren Kierkegaards forfatterskab på. Det kan for eksempel være, at man kan se en digital tidslinje, som man kan ligesom scrolle sig igennem på en iPad. Man kan også gå ind og se 9 forskellige videoklip om Søren Kierkegaard, som er lavet af en skuespiller. Eller der er en dansk avis, der hedder Kristeligt Dagblad, som har lavet et helt temaområde, som alene handler om Søren Kierkegaard. Vi har også lavet forskellige events i forbindelse med festivalen, og det er for eksempel på selve fødselsdagen holdt vi en kæmpestor fødselsdagsfest med taler og med sange og med stor fødselsdagslagkage og flag og balloner og slåsejs osv. Men der har også været et comedy show, hvor en skuespiller har formidlet Søren Kierkegaard i det format, og det har også været i form af for eksempel mere klassiske foredrag. Vi har også holdt sådan nogle filosofiwalk, som består i, at man går en tur sammen med andre interesserede, filosofiinteresserede, hvor man diskuterer forskellige etiske dilemmaer, som er aktuelle i nutiden. Og en anden ting, vi har lavet, er sådan en Kierkegaard Battle. En Kierkegaard Battle, hvor man har en skuespiller, der giver sit personlige perspektiv på Kierkegaard, sat op imod en forskers perspektiv på Kierkegaard. Søren Kierkegaard-konceptet er jo relevant næsten uendeligt. Man kan sige, at Søren Kierkegaard blev født for 200 år siden og er stadig højaktuel den dag i dag, og der forskes, og han bruges jo aktivt af mange mennesker. Så det vil jo også være relevant om både 1, 2 og 50 eller 100 år for den sags skyld.